Kenneth Pedersen fra Østjysk Hunting and Outdoor. Vi er et firma, der efterhånden er ved at være ret gammel i branchen. Vi har solgt våben igennem par 40 år efterhånden. Og min far han startede firmaet i 1977. Vi åbnede den større forretning i 1989 i Hedensted, og her i 2014 åbnede vi en af de største forretninger i Europa ved motorvejen E45. En forretning på 3.000 kvadratmeter. Vi er 40 ansatte og har alt inden for jagtudstyr. Nu er vi også forhandlere af ATARMS og en af de stolte medlemmer af Jaguar-gruppen. Og vi er virkelig glade for at være repræsentanter af ATARMS i Danmark. Våben, der er en super god kvalitet og noget, som både nybegyndere og øvede kan blive super glade for og tilfredse med gennem deres jægerliv.